Jeg har fundet mit gamle R4i version 1.4.1 kort frem, formateret microSD kort og hentet sidste nye kernel inden fra producentens hjemmeside. Nu vil jeg gerne lige demonstrere, hvordan det virker. Det skal lige siges, at det her kort, jeg har, kan ikke opdateres til 1.4.3, så det kan ikke køre på min DSi. Derfor bliver jeg nødt til at demonstrere det på min DS Lite. Jeg klikker på ikonen for kortet. Her kommer man ind i menu, hvor der er tre punkter, fire punkter. Der er games herovre, der er multimedia og der er setup. Og fjerde punkt, det er wifi-opdatering. Jeg starter med at vise wifi-opdateringen, fordi den virker ikke på en DS Lite. Hvis det havde været en DSi, så havde jeg klikket på den. Den havde gået i gang her og sagt, der er en opdatering, hvis der havde været en opdatering selvfølgelig. Og så er den gået i gang med at hente den, lægge den ind på, og så var mit R4i-SDHC kernel-opdateret til sidste nye kernel. Og det er en af de smarteste funktioner, jeg har set. Fordi når du henter den sidste nye kernel, så har du også opdateret til at spille de sidste nye spil. For nybegynder er det ufatteligt nemt, at man ikke skal tage kortet ud, putte det ind i sin maskine, finde de rigtige filer og sådan noget. Man kan også mere bare smide spilfiler ned på. Nå, det synes jeg er smart. Desværre kan jeg ikke demonstrere det på en DS Lite, fordi den kan ikke gå på nettet, inden at spillet er startet. Og der er jo ikke rigtig noget spil her, så ja. Så vil jeg demonstrere de andre funktioner. Spilmenuen. Her kan man se, at jeg har tre ministryer liggende. Det er fordi, at på R4i-SDHC-kortet, den kan ikke se, den kigger ikke ind i et bibliotek. Den kigger på hele kortet, og den skynder sig lige at lede det hele igennem, lige snart man tænder for den. Det vil sige, at på det kort her, der har jeg ministryer liggende i menuen i en mappe, der hedder spil, en mappe, der hedder voksen, og en mappe, der hedder ikke noget. Den ligger ude i rummet. Og kortet går ind og finder det hele med det samme, lynhurtigt. Det er ret fikst. Nå, man kan ikke komme ud af det på anden. Jo, det kunne man godt. Hvis man trykker om på R1, så springer den en gang tilbage. Det var jeg ikke klar. Den her, det er multimedia. Den bruger man til, hvis man skal spille MP3 eller film. Jeg har ikke prøvet at rode med film, men MP3 jeg har der haft den. Det kører upåklageligt. Man kommer sådan set bare ind i et menusystem, hvor man kører op og ned, og så kan man se, om man kan finde en MP3-sang. Det kan man selvfølgelig kun, hvis man har lagt en MP3-sang ind. Det har jeg altså ikke. Her kan man se, ministrykket ligger der, ministrykket ligger i voksne, og man kan også se, at ministrykket ligger i spil. Det er sådan set bare en fil browser. Lad os se. Nå. Her kan jeg så heller ikke komme ud. Jo, exit to firmware. Sådan. Den sidste, det er opsætning. Her har jeg config, update og skin. Start lige med skin. Her kan man gå ind og vælge, hvordan ens udseende skal se ud. Og der kan man vælge blandt alle dem her. Plus hernede, der kan man vælge, hvad man vil stille. Så hvis nu man gerne vil have bottom, så kan man gå ind og sige, at jeg vil have en anden farve på bunden. Det er ikke noget, jeg har rodet i. Jeg er rimelig tilfreds med de valgmuligheder, der er. Config. Der kan man gå ind og sige sprog. Der er kun tre valg imellem. Så kan man sige lyd. Tænd og sluk for lyden. Sleep. Det er sådan en power save mode, hvor den slukker for skærmen. Eller skærmen bliver sort efter 10 sekunder. Power on. Så slukker man for den. Og jeg kan ikke helt gennemskue, hvorfor de har lavet det der. Men det har det. Og reset, så genstarter man. Back. Ud. Upgrade. Mit kort kan som sagt ikke opdateres. Hvis det havde været et andet kort, en anden 141 eller en anden 142, så vil der stå det samme som står her, plus så er der stået hernede, kan opdateres til NDSI 143 3DS 201.
og så kunne man trykke opdater, og så vil den være opdateret. Det var, hvad jeg havde at sige om det kort. Og jeg, det R4i SDHC er et super smart kort, for fordi producenten udsender kernelopdateringer meget tit, altså en gang om måneden, måske endda oftere. Og hver gang der kommer kernelopdatering, betyder det jo, at man kan spille de sidste nye spil. Plus det med, at det der wifi-opdatering af kernel, det kører bare, og det kører rigtig godt. Jeg har aldrig oplevet, at det ikke har virket. Så det, der er ikke noget hokus pokus, og man skal klikke én gang, så kører det. Tak.